Jakob. BMW 2-serie Active Tourer. Ja. Det her det er en 218i. Ja. Den står til salg for 115.000 kroner hos IM Autoteknik. Sådan. Den er fra 2018. Undskyld, jeg lige afbryder, Jacob. Du har så travlt med at ralle de der data. Og jeg vil lige sige, velkommen til den her test, hvor vi jo laver test af brugte biler i samarbejde med Dekra. Og i dag er det en 2-serie Active Jeg skal have det, mens jeg har det her. Tourer. Ja, og nu har jeg nemlig fået dig ud af det, så nu kan du ikke huske noget af det. Jo, men nu siger jeg det bare igen. Ja. Fordi det her det er en 218i til 115.000 kroner fra IM Autoteknik. Ja, det er en 2018, der er gået 147.000 kilometer. Ja, og det vi tester, det er årgangene 14 til... Den kom i 16? 14? 14. Og den her generation løber til 21. Okay. Men der kom et facelift i 2019 også. Ja. Ja. Okay. Lige nu, der er der omkring 40 Active Tourer til salg. Ja. Og den billigste er 95.000 kroner. Perfekt. Så det her, det var en af de første forudstrukne BMW'er. Ja, det er rigtigt. Og jeg har haft en selv. En Active Tour eller bare en forudstrukket? En Active Tourer. Okay. I en årrække. Inden du fik børn? Og jeg var rigtig glad for den. Men du inden fik børn, ikke? Det var inden jeg fik børn. Det giver bare ingen mening. Nå, inden vi graver slet ned i det her format, brugtbilstesten, er lavet i samarbejde med Dekra. Så her kommer lige en hurtig reklame for Dekras brugtvognstest format, kan man vel godt kalde det. Dekras brugtbilstest er en test, hvor de tester en brugt bil på 42 punkter. Mere grundigt end et syn, og det er en form for sundhedstest på bilen. Nu vil jeg overlade bilen til Mads fra Dekra, og så vil han lave denne her test. Og jeg har bare fingers crossed. Mads fra fanden. Goddag. Godt at møde dig. Hej Henrik. Den holder nede. Tak. Nøglerne i. Nøglen sidder i. Be gentle. Super, jeg kører Og så ses vi lige om lidt, når du har kørt en Det tur. kan du tro. Fedt, mand. Nu tjekker vi lige, at lys og lygter virker, som de skal, og de er indstillet korrekt. Og kigger vi lige, men umiddelbart synes jeg, at den ser relativt fin ud heroppe fra. Jeg tror, vi kører lidt op. Så er det spændende. Det er spændende. Jamen, vi kigger jo både på bremser og manchetter og styretøj, løsninger. Hvis du kigger hernede på din udstødning, så kan du se, at den soder lidt her. Og det er altså, fordi den har nogle udtænd her. Den skal skiftes. Ja, men det var sådan set vognbunden nedefra. Ja. Det ser relativt fint ud. Det er eddermame godt. Relativt fint ud. Den køber jeg. Og den her brugtbilstest, det er jo noget, som brugtvognsforhandlere også tit køber, således at når kunderne kommer ind, så er det ikke bare dem, der står og siger, ja, den fejler ikke noget. Så kan de ligesom med jer som sikkerhed sige, så har der været en uvildt indover. Præcis. Ja. Det fede er, at hvis det her havde været en bil, der havde stået hos en forhandler, og I havde lavet det der, så da jeg havde været ude og køre bilen, så kunne jeg få den der Dekra brugtbilstest, og så vil sige, og så vil du vide straight up, lige præcis. Men det her, det skal fikses, det er ikke ulovligt, det skal fikses. Ja. Og hvis det havde været syn, så havde det været, have en god dag, bilen fejler ikke skid. Lige præcis, yes. Okay, fedt. Nå, godt. Jeg bliver nødt til at høre mere. Hvorfor har en ungkarl sådan en bil her? Det er noget, man kan ligge sidde dernede, så den er helt plan. Ja, præcis. Og man kan have skien bagved. Fordi det var dengang, jeg solgte skirejser. Der kørte jeg pendlede nærmest til og fra Østrig fra København. Og så skulle jeg ski og alt muligt oppakning med. Så derfor havde vi dem her som firmabil. Vi havde 2 stykker. Ja. Den kører svinegodt på motorvejen. Ja. Men altså 200 autobahn kører bare. Og selvom det er den lille? Ja, selvom det er den lille. Fordi jeg var faktisk på ferie, den her kom. Nu har vi ikke en testvideo af den her bil, for den er så relativt gammel, og der ligger ikke noget på YouTube-kanalen med en 2-serie Active Tour. Men da den kom, der havde jeg mine 2 relativt små børn på det tidspunkt, og hustru, og vi var 14 dage i Vagrein. Okay. Vagrein, som mine børn kaldte det derefter, fordi det regnede rigtig meget. Men den var fuldstændig blændende. Det er helt vildt. Og jeg var sådan lidt, en 118 i 143 hestekræfter, det blev måske lidt fattigt. Hvad siger du? 218, undskyld, 218 i. Det blev måske lidt fattigt til den der tur ned på autobahn og ting. Overhovedet ikke. Og den kører jo også sjov. Det gør den. Fordi på den tur, der havde jeg selvfølgelig lige fået lidt arbejde viklet ind, fordi sådan er det altid. Så vi var også lige nede ved en af de norditalienske søer, og så skulle far lige 2 dage et smut til Firenze og køre den første
Nu skal du ikke sige Ferrari. Nej, det var det ikke. Det var en Porsche 718 Spider. Nå, okay. Den første Spider-udgave, den hed 718. Okay. Jeg var dernede i Firenze og kørte i 1,5 døgn i Porschen og tilbage igen. Og fra Firenze tilbage til de norditalienske søer, der fordi på motorvejen dernede var der noget lort, så jeg tog de små veje tilbage. Altså, totalt skæg underholdende. Og det var sådan lidt, nej, det er jo en familiebil, det er ikke meningen. Det kan ikke være forholdstrukket BMW, ja, hvor man præcis. tænker, Hvad laver jeg? Men det var sådan lidt, nej, BMW, de kan noget med styretøj, kan noget med undervogn, og så blev det bare godt, selv hvis vi er sådan motiviseret på et lidt. Ja. Så mega fedt. Nå, den kommer jo både som benzin, diesel, men den kommer også som plug-in hybrid. Ja. En 225e. Ja. Med omkring opgivet 50 km rækkevidde for strøm. Ja. Så det er ikke alverdens, men har du nu 15-20 km på arbejde, så kan det faktisk også. Ja. Skal vi ikke gå ind og se, hvad Mads har at sige til den, og så kan vi lige konkludere lidt på den bagefter, om man skal vælge den eller hvad? Lad os sende den fejl ned. Fedt. Hej Mads. Hej, og velkommen til. Tak, endnu en gang. Ja, du har taget en lille BMW med. Det har vi. Ja. Så vi ikke er så lille. Nej, god størrelse. Har I erfaring med dem, eller hvad? Ja, altså vi har jo set lidt, de har jo fået lidt alder på bagen, kan man sige, så vi ser blandt andet lidt bremseskiver på dem. Skal vi lige køre den op og se? Ja, lad os gøre det. Jeg styrer den op af. Så kan vi komme ind under. Så. Ja. Selvom det ikke er en elbil. Ja. Så siger du også, tænk på bremseskiver på den her. Ja, vi har faktisk, det er typisk fejl på dem her, det er rustne bremseskiver faktisk. Nå, ja. Hvordan kan det være? Ja, det tør jeg ikke sige, men det er i hvert fald det, vi kan se dem på, for eksempel. Når du kan faktisk se, at den har lidt her på ydersiden her, på bremseskiven, ikke også? Jo. Men altså, så den har skiver både for og bag den? Ja, det har den. Vi kan lige se, hvordan de forreste har det. De ser relativt pæne og blanke ud. Men det er egentlig godt dækket af ellers jo? Ja, det er det. Men det er svært at lige sige årsagen til, hvorfor de tager på den måde. Men det er i hvert fald det, der er med de her. Så kan de have nogle knirkende bærearme. Det kan være her i bøsningerne. Ja. Og så kan det være herude i selve bærekuglerne. Okay. Som ligesom en form går tør for fedt, eller hvad man kan sige, så de begynder ligesom at knirke. Men er der en af de to ting, I kasserer dem på simpelthen? Altså rent synsmæssigt, så kasserer vi jo bremseskiverne, hvis de får tæret. Okay, sådan. Sådan er det bare. Så hvordan tjekker man, om de får tæret? Ja, men hvis det er her fra Danmark, så skal de ind og ligge ind under. Men ellers så ser vi, hvor meget selve bremsefladen er rusten herinde. Nu er det her ikke et godt eksempel, fordi at den er jo sådan set rimelig blank. Som sagt, de skal jo være blanke som et spejl, kan man sige, ikke også? Men ellers, hvis på selve bremsefladen den har et spor af rust, så er det jo en no-go, kan man sige. Okay. Kan man tjekke det udefra selv? Ja, det kan man sagtens. Vi kan lige prøve at køre den ind, og der er jo masser af udsyn til de her bremseskiver her. De er jo dejligt tydelige her. Så det er måske typisk på indersiden, eller hvad? Ja, det er faktisk med, og jeg ved ikke hvorfor, men typisk viser det så gerne på indersiden. Okay. Men du kan se, at den er jo rigtig fin, kan man sige. Ja, den er jo blank som et spejl på hele. Det er sådan, det skal se ud? Ja, lige nøjagtigt. Okay. Men som sagt, det er altid svært lige at kigge på begge sider, fordi de er jo gerne dækket af den stængskærm, der sidder inde bagved, ikke også? Okay. Så man skal lige have den op og lige kunne inspicere den ordentligt. Okay. Det er der. God, gedigen, konventionel brændstofbil. Lige præcis. Godt, jamen vi kører ned igen. Ja, det gør vi bare. Nå, Jakob, hvad siger Mads? Ja. Jamen egentlig gedigen, men der var 3 ting, som du kan tjekke selv. Ja, for det er det handler om, når vi kører den ind her, og Mads kommer med hans domme. Så det, vi skal tage med herfra, er jo ligesom, okay, men hvis du selv er i markedet for den her bil, hvad kan du gøre for at undgå? Når du står ude ved forhandleren, du ser på en bil, hvad er det så, du skal kigge efter på den her? Der skal du kigge efter tærede bremseskiver. Ja. Og det gør du... Det er lidt bøvlet, fordi det er ikke udenpå, det er på bagsiden af bremseskiven. Okay, for jeg vil jo bare kigge her og tænke, den er fin nok, jeg kan sætte på min, du kan putte læstet på, og så kører det. Faktiture, den døjer en lille smule, det er det, de kan se at være flest på, det er tærede bremseskiver, men det er på bagsiden. Så den skal lige op på en lift, så skal du ind og kigge, og det er faktisk ret svært, fordi det er godt dækket af, men de skal være blanke bagpå os. Ja, så er der bærarmene. Ja. Svært, du kan ikke se det under bunden, men hvis du lige kører en tur, lytter efter, om den knirker eller knager, når du kører fart på, så skal du være opmærksom, fordi så er den løbet tør på fedtstof, og så er det altså en ny bær. Ja. Den sidste var gearkasser, hvor bilerne med automatgear kan have lidt bøvl. Så det du skal være opmærksom på, det er, at du kører en tur, så skal den skifte kontant, og det må ikke
gearne for langt ud i omdrejninger. Okay. Og så skal den selvfølgelig skifte op igennem alle gearne, ikke? Okay. Ja. Og hvis de 3 ting er i orden, når man så kan sige, så er det fundamentalt på plads. Så siger Mads, at det er en gedigen, solid, tysk kvalitetsbil. Fra den gang, hvor det var analogt. Ja. Jeg hentede den hos forhandleren over hos IM Autoteknik. Og jeg blev glad. Ja. Det er hvad? Det er 4,5 km herfra. Ja. Jeg når lige på hurtigst med motoren. Jeg blev bare glad. Ja. Det her, der manuelt gear. Ja. Den skifter ret forrygende faktisk. Ja. Og det er jo den 60-cylinder. Ja, præcis. Så den lyder egentlig okay, og hele den der analog brugeroplevelse er faktisk god. Altså BMW på det her tidspunkt, den her årgang, var altså det var fedt. Skal vi ikke lige tage seerne med ind og lige se bilens praktiske dyder? Fordi hvis du overvejer at købe den som brugt bil, så vil du gerne vide, om der er plads til børnesæder osv. Det er der. Så kan du lige vise rundt? Jeg tager et kamera. Den har jo en kabine fra dengang, vi godt kunne lide kabiner. Prøv lige at komme med over og kigge. Ja, det har den nemlig. Jeg tror, jeg tager den herfra. Prøv lige at se et hav af knapper. Ja. Ej, hvor er det dejligt. Og det er rigtig knapper. Ja. Der er lidt pianolagt dernede, men det er ikke så meget. Nej. Og det er gode knapper. Det er rigtig gode knapper. Ja. Der er en lille smule knagen, men du sidder ikke og gør sådan her alligevel. Ikke? Nej, når du kører knæden altså ikke. Med dem her, det er, de kan... det er selvfølgelig radiostationer, men de kan også kodes til, hvad du nu synes, de skal bruges til. Ikke? Præcis. De lige skruet ned for blæserne. Det der. Dik. Ja, og alt er sådan et godt knap. Når man skal vælge mellem Sport og Eco Pro, så er det hernede. Dernede i midten. Ja, det er sådan en god, solid ting her, ikke? Dejlig solid knap, og det er også dejligt, inde på omdrejningstælleren, lagde mærke til nede i bunden, der er sådan en forbrugsmåler med det analogt ur, der viser, at når du giver den gas, så bruger du altså næsten 20 liter på 100 km, når du kører. Hvorfor er det, vi synes, det er dejligt? Jeg ved det faktisk ikke, men det er ligesom, jeg har jo en espressomaskine hjemme, som du har set. Ja. Og der er en trykmåler på. Ja. Og det er fedt nok med trykmåler, når man har god kaffe, men det, at der er en analog trykmåler, er bare fedt. Ja. Period. Ja. Selvom man ikke kan aflæse den. Og det er jo ikke et trykfølsom skærm, den er lille og sådan ting, men iDrive... Det fungerer faktisk, man har det under... Ja. Ret fint. Der er bare rart. Ja. Der er fedt at være. Og bagagerum og bagsæder? Ja. Lad os lige kigge. Ja, lad os gøre det. Se lige her. For det er jo en familiebil, ikke? Der er jo sygt højt til loftet. Der er sygt højt til loftet. Og faktisk masser af, det er ikke den mest lange bil, men der er masser af plads. Den får også med en Grand Tour med 7 sæder, som er samme bil, bare lidt længere, men med 7 sæder. Ja. I aktiv ture, som den her hedder, der er der bagagerum, som også er god, på 468 liter. Der er lidt rodet, men skidt. Der er lidt smule rodet, men der er masser af plads. Der er nemlig sindssygt god plads. Vi havde alt muligt med på den tur, for mine børn var ikke særlig gamle. Altså, jeg tror, jeg havde 35 på ski med. 35 på ski? Ja, der bare lå. Så var det fyldt op hertil, og så var det bare lagt ind. Ja. Og der er god plads. Det, man lige skal sige, familiebil. Ja. Sådan en læsekant her, ikke? Ja. Den kan altså godt være slidt. Ja. Så hvis du er i markedet efter familiebil, så tjek lige den her, fordi alt det der barnevogn og tasker, som der ryger ind over den her kant, det kan altså godt slide en lille smule, ikke? Ja. Ja, træk på. Og vi skriver her, hvor meget sådan en, der må trække. Det gør vi nemlig. Det kan vi ikke huske hovedet, nej. Men jeg har andre data, ikke? Fordi serviceintervaller, det kører BMW ikke med fast. Nej, okay. Bilens computer siger, nu er der så lang tid til, eller så mange kilometer til, at du skal køre til service. Ja. Og så kan du se på skærmen, hvad det er, der skal laves. Ja. 2 års garanti. Ja, så det er long gone. Så langt de fleste, eller alle sammen i den her generation, er jo long gone, ikke? Fik et facelift i 2019, og så kom der en ny model i 2021. Ja, og det er 21'eren først, den får plug-in hybrids teknologi, er det ikke det? Eller det er i 19. Facelift. Nå, okay, det er faceliftet, den får der. Præcis. Okay. Så alternativer. Ja. Hvis det nu skal være sådan en her, du kan bare ikke lide BMW. Hvem kan ikke lide BMW? Nej, fordi så blev jeg nemlig sådan lidt famlen, ikke? Fordi Audi kiggede på formatet med en familiebil og tænkte, nej, det er ikke for os. Nej. Så de gjorde det jo ikke rigtigt. Og Mercedes har den der lamme B-klasse, hvor at med mindre du er seniormedlem af ældresagen, og i øvrigt har en hofte, der har det med at skride ud, så kan du ikke blive set. Så skal du passe på, fordi jeg ved, at mine naboer ser med, og de har 2 hver. Men så skal dine naboer se at blive medlem af ældresagen, eller det håber jeg næsten, de er allerede. Og hvis det bare ikke skal være tysk, så er der også C4 Picasso, som er lidt samme form, ikke? Ved du, hvad jeg vil sige? Nej. Vi vil godt have en lidt velkørende, tenderende, underholdende, mellemstor, forudstrukken familie MPV. Ja. Ford Focus C-Max. Eller en S-Max, hvis du kan finde flere penge. Fordi Ford og BMW har jo det til fælles, at de laver faktisk biler, der kører sjovt og godt. Ja.
at så rædselskabinettet er ting, der kan være i vejen på en 10 år gammel Ford. Det er en anden ting. Men hvis du skal have en bil, der meget leverer det samme som den her. En underholdende og sjov køreoplevelse til far. God plads til børn og lillemor osv. Så er den altså også et oplagt alternativ, hvor at C4'en abonnerer jo på et diametralt modsatte filosofi, nemlig lad os bare sejle ind i verden, som sad i luftgyngerne i Tivoli, eller står vi i Vanting, ikke? Så det er komfort med komfort på, ikke? Ja. Og den er altså også meget underholdende. Ja, den er vildt imponerende. Ja, det er den bare. Skal vi give en stjerne? Hvad hedder det? Vores seere synes, at 8 ud af 10 på den der op, som vi var enige om, at det var bedre at købe en Polo. Det var lige frisk nok. Det var simpelthen der var en, Jo. Der skrev, at han synes, det var for meget. Ja, men da han skrev det, tænkte jeg, hvis vi skal bruge fra 0 til 10, så jeg var virkelig glad for oppen. Men han abonnerede mod prisen. Ja, prisen var for meget. Ja, men vi vil også sådan selv købe nogle Polos for så. Ja. Nå, men den her. Jeg synes, det er lidt kritisk med de der skiver der. Ja. Og det er svært at se. Du kan nemlig ikke selv se det? Nej. Og lad os nu gå ud fra præmissen om, at du ikke vil have en elbil. Ja. Fordi... hvis du kører brugte biler til, hvad var det, du stod til 115? 115.000. Ja. Så de ligger fra hvad? 100 til... De må gå på længere ned. 95.000. Ja, og den dyreste og så er den kørt langt. 200. Ja. Hvis du ligger der, så skal du ikke have en elbil nødvendigvis. Nej, det er faktisk rigtigt. Jeg er på 7. Ja. Og du er på 6. Ja. Nå, men altså, faktisk, jeg var jo super begejstret. Jeg var bare sådan, der skal også være plads til noget, der virkelig piker og gør mig virkelig våd i trusen. Men det er jo bare nye biler i dag, ikke? Jo. Altså, der er cirka 5 år gammel. Ja. Det er sjældent, de fejler noget. Ja. Rigtig slemt. Ja. Det er det bare. Ja. Jamen, lad det være ordene. Ja. Er det ikke det? Jo. Tak fordi I så med. Husk at abonnere, og overvej du en brugt bil, så kan det være en idé at køre forbi Dekra og få lavet sådan en brugtbilstest på den, som vi taler om i starten af videoen. Fordi så ved du ikke bare, hvad forhandleren eller den private sælger siger, men så har der været en neutral instans indover, ikke? Og det kan godt tit betale sig. Tak fordi I så med. Husk at abonnere, husk at følge med på Instagram og så videre.